Lys, det er liv. Men alt liv kommer ud af mørket. Den kontrast har altid fascineret mig. At skabe liv i mørket med lys. For mig er mørket et tomt lærred. Jeg startede Chaos Engine som et kunststudie. Grundlæggende så handler det om en stor interesse for teknologi og kunst, og foreningen af de to, harmonien. For os er detaljen vigtig. Det kan være de helt små ting, alt det bagvedliggende, værkets tandhjul. Designe kunstværket til det miljø, det skal være i, for at kunsten får den bedste forudsætning. Lys. Det er det her med at tage magten over et rum og kunne stille skarpt. Isolere. Det er at iscenesætte form. Lad elementerne tale for sig selv. Den melankoli og mystik, der gemmer sig i mørket, den har jeg altid været draget af. Jeg husker som barn, hvor fantastisk det var at gå på opdagelse i kunsten. Den nysgerrighed, der ulmer i mig. Den følelse, jeg har lyst til at dele. Jeg synes, kunsten i det offentlige rum er en fantastisk størrelse. Det kan få os til at se omgivelserne i et nyt perspektiv. Det kan lave et opbrud, en forundring. Når et værk begynder at tage form, når mine tanker bliver til virkelighed. Selve realiseringen, det at kunne give noget videre, det er meget livsbekræftende. Det er det, jeg brænder for. Det her er horisont.